Monsun TV præsenteres af Gøglerproduktionsskolen Aarhus. Hold on for a second. If words can be weapons, then what I say can affect it. They're not just words on a record, and I can choose to respect it or choose to infect it. But once it hits the water, it's too late to be selective. 'Cause one voice is enough to make sleeping giants wake up, to make armies put their hands up and watch whole nations stand up. It's one belief, one spark, one faith, and one restart. We can reboot the whole chart before it all falls apart. God aften og velkommen til Monsun TV. Jeg hedder Monika. Jeg hedder Koda. Hvad skal vi starte med at se, Koda? Vi skal starte med at se et indslag fra festugen, hvor vi var ude og interviewe for at høre, om de vidste noget om, hvad der skete i festugen. Så ja, det er, hvad vi skal se. Ved du, hvad der starter i dag? Aarhus festuge. Ja. Der er i hvert fald festuge. Ja. Ja. Hvad synes du om festugen? Jeg synes, festugen er et fantastisk arrangement. Og som indfødt aarhusianer, så er det virkelig, virkelig fedt altid at komme til det hvert år. Er der noget, du kunne tænke dig at tage til, eller noget, du har i... Jeg har ikke lige fået tjekket programmet, men der er helt sikkert noget, jeg skal se. Det har altid været et eller andet spændende. Ved du, hvad festugens tema det er i år? Overhovedet ikke. Og hvad synes du om det der? Jeg synes, det er fedt. Altså, så sker der noget, og man kommer lidt rundt i byen på en anden måde. Der er du er fra Aarhus af? Nej, jeg har bare boet her en del år efterhånden. Ja, okay. Ja. Har du nogle tanker om, hvad du skal se i løbet af ugen? Ja, altså jeg har set, der er en spøgelsehus derovre ved, tror det er kirkegården eller sådan noget. Så det er jo noget, jeg vil gerne deltage i. Det lyder meget spændende, så det er noget, der skal prøves i hvert fald. Nej, altså jeg ved ikke lige helt noget specifikt endnu, men jeg har hørt, der skulle være noget træer og sådan noget natur nede på havnen. Det synes jeg lyder meget fedt. Ja, okay. Det er noget, du godt kan lide. Ja. Sådan blande urban living-agtigt. Ja. Helt sikkert. Ja. Okay. Jeg har faktisk ikke lavet programmet endnu, men jeg har downloadet appen. Og ud at spise, ud at gå nogle hyggelige aftenture og fornemme stemningerne. Ja. Hvorfor netop det? Jeg ved det ikke. Det er jo noget nyt. Det er noget, jeg har ikke set før i festuge i Aarhus. Det er noget spændende. Jeg er bange for spøgelser, så ja. Ved du så, hvad årets tema er for festuge? Spøgelser? Nej, det ved jeg ikke. Ved du det? Ja, det er bridging. Okay. Hvad tror du, det handler om? Bridging, altså broer, det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Nej. Det er at bygge broer mellem mennesker og fællesskab. Okay. Ja, okay. Ej, det lyder dejligt. Yes. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Godt. Du skal have tusind tak. I lige måde. Vil du, hvad festugens tema er i år? Stemmer bygger bro. Det er rigtigt, det er rigtigt. Yes. Skal du deltage i festugen? Ikke rigtigt, men jeg smutter til Kroatien her i morgen på et eller andet tidspunkt. Hvad betyder festugen for dig? Altså, jeg er ikke lydmand, så det betyder ret meget arbejde. Det er sådan mere eller mindre det. Det er jo masser af fest og farver i byen. Ret meget larm. Og ved du, hvad festugens tema det er i år? Overhovedet ikke. Ingen af. Yes. Det var en god dag. Tak for tid. Tak. Det var spændende at være ude i festugen og høre en masse folk snakke om, om hvad de synes om det. Så hvad skal vi høre nu? Vi skal en tur til byparken, hvor folk har gået mok med spraymaling. Så vi skal en tur til Street Art Festival. Normalt ser folk lidt skævt på graffiti-kunst og opfatter det måske som hærværk. Men i festugen er det muligt at få et andet indtryk af graffiti-kunst. Her kan man nemlig i byparken opleve nogle ret fantastiske værker. Hvordan tror du folk, der kommer, der ikke selv laver graffiti, hvordan tror du ligesom, at de ser graffiti-kunsten? Tror du, de kommer til at se det på en anden måde, end når det er lavet alle mulige ulovlige steder, hvis man kan sige det sådan? Helt sikkert, ja. Jeg tror også, de får set, at der er en masse fede farver og former og figurer og sådan noget i det, altså. At det ikke bare er sådan noget herværk og skrive et eller andet fri has eller et eller andet, eller bolde i nabo eller et eller andet sådan. Ja, lige præcis. Så det synes jeg, det tror jeg helt sikkert, at folk de kommer til at opleve det på en anden måde. I know it's gonna be. Nobody even before.
Hvordan synes du så, at den måde ligesom får det vist på ved, at det er frit for hele omverdenen, og ikke fordi det har været, ikke har været frit før, der har det jo været på bygninger ulovligt, men hvad synes du ligesom om, at de har fået lov til at have det her, og hele Aarhus egentlig kommer og se det? Det synes jeg er super dejligt. Det gør, at det ikke kun er unge mennesker, der går rundt og tænker, nej, hvad det er fedt. Ældre mennesker kommer også frem fra deres huler, bevæger sig ud i bylivet og ser, hvor fedt graffitimaling i virkeligheden kan være. Mm. Så det er et stort plus. Det var en flot graffitimaling, men er det ikke også noget med, at vi bliver i byparken, Korte? Jo, det gør vi, fordi Gøjlerskolens danser og artistlinje, de har faktisk også lavet show og noget. Så det skal vi se noget om nu. Hvilken linje går du på? Gøjlerskolens artistlinje. Hvad har det gjort for dig at starte på Gøjlerskolen? Det har gjort helt vildt meget, fordi jeg får lov til at bruge min krop og altså, lære en masse nye ting, som man ikke lærer så mange steder, som f.eks. jeg jonglerer med kegler og springer lidt rundt. Derudover så er det bare rigtig dejligt sammenhold, man får, når man er kropslig med hinanden og laver parkrobotik og den slags. Så det får jeg super meget ud af. Er det noget, du kan anbefale andre, og i så fald hvorfor? Det kan jeg helt bestemt, fordi det der med at komme ud og få sådan bevæge sig og få lov til at udfolde sig sådan rent kunstnerisk, det gør en, altså, gør en kæmpe stor fordel til, til ens liv fremad. Hvad er Gøjlerskolen? Gøjlerskolen er en produktionsskole for unge mennesker mellem 15 og 25 år. Det er et sted, hvor man kan udfolde sig kreativt på en masse forskellige linjer og gøre sig klar til en ungdomsuddannelse. Hvad kan man få ud af et år på Gøjlerskolen? Du kan få det ud af det, som du har lyst til at få ud af det. Du vælger selv, hvor dedikeret du har tænkt dig at være på den linje, du går på. Der er selvfølgelig nogle ting, man skal igennem på hver linje. Folk kommer ind med forskellige niveauer og forskellige energier, ikke? Og så er det egentlig op til hver enkelt at finde det, der ligesom kan give drivet. Hvilken linje underviser du på, og hvordan ser en typisk dag ud på din linje? Jeg underviser på danselinjen, og en typisk dag på danselinjen starter altid med opvarmning. Det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi når man danser 5-6 timer om dagen, så er det vigtigt, at ens krop kan klare det. Så det er noget af det primære. Udover det, så vil en typisk hverdag indeholde en masse dans, selvfølgelig. Og det er primært street dance på danselinjen. Udover det, så lærer de kropssproget. De lærer, hvordan de håndterer pressede situationer, hvis man er sceneskræk og så videre, så de får en masse forskellige øvelser. Gruppearbejde, lærer det her med at samarbejde, så man er klar til arbejdsmarkedet eller uddannelsen, hvor man kommer til at samarbejde med rigtig mange resten af ens liv. Så det er det, det går ud på. Var de dygtige? Ja, de er rigtig dygtige. Dem skal jeg helt klart se igen. Ja, det skal vi. Hvad skal vi se nu? Vi skal en tur på Kvindemuseet. En udstilling, der hedder Gender House. Det handler om køn. Så sikkert med. Hvorfor synes du, at det er vigtigt at have den her udstilling? Fordi jeg synes, det er vigtigt at reflektere over, hvad køn betyder for os alle sammen.
at det betyder noget, om man er født som en pige, eller om man er født som en dreng. Og jeg synes, det er vigtigt, at man nogle gange kan forholde sig lidt normkritisk til, hvordan vi ellers taler køn på. Og de her unge mennesker, som har indtaget Kvindemuseet med den her udstilling, Gender Youth Exhibition, det er jo netop selv nogle individer, der går og tumler lidt med deres kønsidentitet og nægter egentlig at tage stilling til, om de er det ene eller det andet. Og det er der blevet nogle rigtig fine værker ud af. Og lige præcis de her kunstværker gennem kunstens sprog, der tror jeg, at publikum virkelig kan begynde at tænke over, jamen er det egentlig en lidt for normativ måde, vi anskuer køn på, og bliver måske sådan lidt mere... Jeg får en øjenåbner i forhold til kønnets betydning. Hvad er det generelle budskab til udstillingen? Jamen det generelle budskab, det er jo mangfoldighed. Det er, at vi skal forholde os noget mere rummeligt til køn, end vi egentlig gør i dag. Altså i stedet for hele tiden at tænke den her binære forestilling om pige, dreng, mand, kvinde, så kan man sige, at budskabet i den her udstilling, det er, at vi skal tænke mange flere køn ind. Lidt ligesom, at der på Facebook er 68 køn at vælge imellem. Hvordan udviklede det sig derfra? Jamen, det var jo sådan, at kunstnerisk leder Andreas Constantino og Dagmara Bilong, de kontaktede mig i forhold til, om vi ville være med i den her Gender House Festival, hvor udstillingen er en del af det. Så det er jo faktisk deres fortjeneste, at udstillingen er kommet op. Og man kan sige, at der er jo flere institutioner, der samarbejder i hele byen. Og Gender House Festival er simpelthen en Aarhus festival, og selvfølgelig skal Kvindemuseet være med, fordi museet er et museum for kønnenes kulturhistorie. I forhold til årets tema, Bridging, hvordan hænger det sammen med jeres udstilling, eller har det overhovedet en sammenhæng? Altså, alt har jo sammenhæng til Bridging, synes jeg. Især når man er et museum som Kvindemuseet. Og Bridging kan man jo fortolke som... at bygge bro og være open-minded, skabe forbindelser og have fokus på lighed mellem mennesker. Og man kan sige, det er jo noget, vi gør generelt på Kvindemuseet, men det er især også noget, den her Gender House Festival fokuserer på. Så det er meget naturligt. Men lidt ligesom 2017's Rethink-tema, så kan man sige, at der er rigtig meget, der falder ind under Bridging. Hvad forventer I, at folk får ud af at tage ind og se... den her udstilling her? Jamen, vi forventer, at man går ud af døren igen med nogle andre briller på. Det, jeg kalder kønsbrillerne. At man måske ser vores reklamer lidt anderledes. Måske bider man mere mærke i, hvordan vi bruger vores sprog. Måske tænker man sig om, når man... Eller måske tænker man anderledes, når man står foran spejlet og lægger makeup eller et eller andet. De der mønstre, kulturelle mønstre, den her arv, vi alle sammen har med os, bliver lidt mere bevidst om, hvad køn egentlig betyder, og hvad der sådan er automatikker, og hvad man måske med fordel kunne prøve at tænke lidt over, og ændre på måske. Hold op, var rigtig god. Ja, det var hun. Jeg blev rigtig opslugt ved det, hun sagde. Det gør jeg virkelig også. Ja. Så hvad skal vi se nu? Nu skal vi se en, der er lidt meget en supermand. Og ja, han har nogle kræfter, som ingen andre har. Så her er supermand Victor. Super gode effekter, han har brugt der. Ja, det er rigtigt. Hvad skal vi se nu? Vi skal endnu en gang til Byparken, hvor vi skal se Bokseklubben Colosseum, som opviser der i deres kampsportsgren, der hedder Martial Art. Hvad er ideen bag jeres arrangement her?
Jamen det er jo blandt andet lige at promovere, hvad vi står for, at en kampskole, som ligger nede i Banegårdsgade, at der er noget farligt i det, og at unge mennesker kan få meget ud af det. Der er også et kæmpestort sammenhold omkring det. Man kan se det, når de kæmper imod hinanden, at der er et godt sammenhold. Og så er det jo så også at få nye medlemmer ned i vores klub. Vi trænger til det, og trænger til at få vist de unge mennesker, at der er andet end, klubber rundt omkring, kan også være godt. Men nede i vores klub fungerer det også som en klub for de unge mennesker. Vi har en café, hvor vi alle sammen mødes i. Op med hænderne. Godt. Så har vi ind i siden. Se, han er åben. Hvorfor tror I, at kampsport tiltrækker folk? Jeg tror bestemt, at det er noget med sammenholdet, og jeg tror også, det er disciplinen. Der er ikke så meget at tage fejl af, når man går ind i et rum dernede, sammen med respekt, enten for thai-boksen eller for boksen, eller hvad det nu skal være. At herinde hopper vi ikke rundt, der skaber vi os ikke, der er det trænende gået på. Det er unge mennesker rigtig godt af, at de ikke har de der ekstreme vidder, at de bare kan hoppe rundt på, men at de rent faktisk har nogle rammer, som de skal holde fast inde i. Så det tror jeg, det er. Hvordan har I startet samarbejdet med Aarhus Festuge her på Byparken? Jamen det har været sådan lidt et underligt forløb, fordi det vi får fra Aarhus Kommune er meget let. Vi skal selv hænge banner op, vi skal selv betale for banner, så det har været noget at ringe op og høre, hvordan det var ledet, så det har været utroligt svært at komme igennem. Men samarbejdet kom i orden, og vi får så den her plads, og det er selvfølgelig meget glad for, absolut. Hånden op! Er det noget, I håber, I kan få flere medlemmer af fremtidig? Ja, bestemt. Det kan vi bestemt. Altså, nu har jeg lige været ringet med to, da de stod og kiggede på ringen og gik fremad og prøvede en enkelt kamp. De er kommet igen og har udfordret en anden til at komme ned i klubben, hvor de så skal prøve at kæmpe mod hinanden. Så der er to medlemmer, det er 100% sikker på. Det der med at få så mange test, når man skal til sport, det tror jeg ikke er noget for mig. Ej, jeg er nok også mere til noget mad, som Bazaar Fest har lavet på Storetorv. Mener du ikke Bazaar Fest? Nej, Bazaar Fest. Okay. Musun TV var inde på Storetorv, hvor Bazaar Fest var flyttet ind i forbindelse med festugen. Der var god mulighed for at købe eksotiske madvarer og andre spændende sager i de mange boder. Bazaar Fest blev til Bazaar Fest, og der var noget for enhver smag. Hvorfor har I valgt at rykke Bazaar Fest herind til Midtbyen? For det første synes vi, at det var en god idé, sådan så folk ved, hvad Bazaar Fest er. Ja. Der er mange, der ikke har været der før. Og for det andet, ikke også, så tjener vi lidt ekstra penge, kan man sige, ja, på det, ikke også? Ja. Men det vigtigste er, at vi får flere kunder ind til Bazaar Fest. Ja. Skaber opmærksomhed. Ja, det gør vi. Fordi man hører så meget i medierne, ikke også? Ja. Der Bazaar Fest, der er meget ballade, men der er ballade alle steder. Ja, nemlig. Der er også meget mere end det. Jamen, det er jo det. Ja. Hvad er det, I sælger mest af? Altså, vi har jo fem boder her. Nogle sælger for eksempel juice, kebab, vi sælger falafel. Ja, der er også nogle flere godt over. Og den kebab, ja. Så der er fem forskellige forretninger. Der er det, der er, ja. Ja, og vælge. Yes. Ja. Hvad betyder det for dig at kunne udøve din kultur her, hvis man må sige det? Jamen, det er jo en god ting, ikke også? Ja. Altså, vi har jo smagt på det danske kultur, vi har jo set på det danske kultur, ikke også? Og så synes vi også, at danskerne skal se på vores kultur, ikke også? Ja. Altså, det er en god blanding, kan man sige. Ja. Og synes du, du kan lægge mærke til over her de seneste 10 år, at danskerne begynder at få lidt mere etnisk ind i deres spisevaner? Ja, det har jeg lagt mærke til. Der er rigtig mange, der kommer og spørger for eksempel efter noget, der hedder fugle, og så også det, altså noget kikærter og hestebønder, det er noget, man spiser om morgenen, ikke også? Det er noget nyt, så det er jo rigtig godt. Har du købt noget hernede? Ja, jeg har lige købt en kyllingekebab. Ja, som du står og venter på? Ja. Yes, good. Du har været ude i en rigtig Bazaar Fest før. Ja, det har jeg. Ja. Hvad synes du om at se det sådan herinde? Jeg synes, det er mega fedt, og det passer mega godt til byen og til festugen. Ja. Og folk er jo sindssygt vilde med deres mad og alt det, de sådan står for. Ja. Og det er blevet meget mere populært, så det er mega fedt. Ja, godt. Vi vil høre, hvad var jeres planer med at rykke Bazaar Fest herinde i Midtbyen?
Det er Bazarvest planer egentlig, og bare om ja. At vise, hvad Bazarvest ja. Er. Ja, ja, præcis. Ja, fedt. Og hvad er det, du sælger her? Jeg sælger grillmad, grillspyd og pizza. Ja, fedt. Altså, hvad er det, jeg sådan, om du kan mærke, at sådan, den danske mad er blevet, har fået lidt, blevet påvirket lidt hen ad de seneste 10 år? Så, det kan man, godt mærke. Ja, har du lagt mærke til, at folk spiser lidt mere etnisk? Ja, det har jeg. Det så jo langt bedre end rød pølse, det der. Ja. Så hvad skal vi se som det sidste? Vi skal se Osnes Lullaby med Hoxha. Det er Monsuns TV-bidrag til Aarhus Festival. Værsgo. Wow, det var en flot video. Ja, super fed video. Men der var noget med, at du ikke kunne lide de klovne der. Nej, jeg kan ikke lide klovne. Så er det godt, vi er ved at være færdige for i dag. Men I kan se med næste fredag kl. 21 på Kanal Østjylland. Så ja, tak for i aften. Tak for i aften. Nå, hvad skal du i weekenden? Jeg skal til 8 timers førstehjælp. Uha, det var længe. Ja, jeg skal have mit kørekort. Fedt. Ja. Ja, jeg har det allerede. Nice. Ja, ja.
Er det godt? Ja, det er super fedt. Det er fedt at høre. Glæder dig til prøven. Det skal nok blive perfekt, ikke? Ja, præcis. Ja. Alle sammen op og stå. Åh, det sidste nummer, vi spiller her. Alle sammen op og stå. Arriva mamma con terra. Hette i veninna, jag hämtar min vänna. Vi bogar hoteller. Och dansa hon hela i appella. Ägna svud och vienna. Så vi siktar på textmål. Komma in och stress på. Det här mannen här är en bingo. Spara livet och skitta. Nu ser jag om vi kan sassa jag gör det kan. Vänga upp och nu om dörren som en expert. Jag ska komma. Tak skal du have. Det er så meget her.